Hej YouTube, det er Team Kars her. Vi sidder og spiller noget LOL. Vi håber I vil se med. Det var skrald. Nej. Oh my god, that... Okay, Han er helt fuck my life. Så kan vi se, hvor godt det her game det går. Ja! Ja! Han er for klam. Jeg havde mana. Man, altså. Stemmer mig. Jeg troede, du sagde, du ville have 0,15. Jeg sagde ikke, jeg ville have 0,5. Jeg sagde bare, at jeg ville 15 gange. Okay. Okay. Ej, nederen. Okay, jeg er i gang. Hej med dig. You wanna dive me? Damn. Det er Ej, aggressivt. mener du det? Ikke sådan, man gør. Jo, det var fedt. Nej! Men det kunne du så ikke. Michael! Kommer. I'm on my way. Der kommer også. De bliver bange lige snart, de ser mig. Hold kæft. Sådan der, du ramte stun, Krille. Ja! Good job first time. I am coming. Der er Kim. Wow, hun er squishy. Ej, øv. Yeah! Fuck, I er god til at stille kills, mand. Yeah! Jeg tror det var min søn før. Så. Drenge, vi var med til dagen her. Nå, du kan godt tage. Hold med! Han misser. Fuck dig! Der er en her. Nej, kom nu! Ja! Den er der næste! Oh my god. Oh my god! Så får du det en gang. Jeg er ikke sammen. Jo, det var der. Tæt på. Ja. Nuke, mand. Efter Kindred. Jo. Kom. Nej, kan man ikke sådan disable det? Jo, hvis du holder det inde i Hej. længe nok, så kommer der 30 sekunder skulder. Oh my fucking... Mere, mand. Ja. Det er mit. Nej. Just do it. Så jeg blev ikke nok tilbage. Fuck dig. Hvis du bare havde blevet op lidt en smule længere, efter til jeg var færdig med det LOL game. Det tog så kun 10 minutter, det LOL game. Det var mega kort. Og så jammer man lige over der. Svens. Er du? Oj. Vi kan bare wallbang, okay. Ja. Jeg taler bare til wallbang. Jimmer da! Ja! Bang i. Du render lige nu herovre. De går der smadret. Bum, gå ned i bot. What up, niggas? Blik med! Krille, please. Fuck! Det er lorthold, det her. Det er godt, hvis man kan finde ud af at bruge det. Altså, det Ja. er du ikke kan. Ja! Jeg går væk. Det er mig, der har 3 stacks for mig. But I don't give a damn. I got it. Ej, fuck dig! Hud. Okay. Hvad sker der for det damage? Got her. Nej, jeg kunne ikke trykke. Ja! Hvorfor løb du ikke bare ind i Kindred ult? Jamen, jeg vil bare trykke Sonjas. Lort spil. Det kan sølve være. Det er en krist. Ja. Ja, man blink krist. Ja. Klar dig. Skal jeg fandme dø. Okay. Med køle. Det er dårligt. Du kan ikke engang en Lucian. Kom så, Lucian! Jeg tror, jeg kan Nej. en dem med. Eller det eneste, jeg kan en det er nok Tom Kench. Ja. Ja. En eller anden hjælp! Lad være Vi med. ses, Krille. Let him die, let him die, let him Michael!
Jeg havde travlt med record. Giv mig noget speed. Så kom der ud. Okay, wake 2 min. I can do this. Nej. Åh, Krille. Væk. Okay. Kraftedeme ikke. Du er så... Ja, fuck dig, Krille. Helvede. Ja, i lige måde. Fuck dig. Like that. Jeg kan dread. Plus 8% af Nej. deres manglende liv på over 3 sekunder. Ej, det var noget. Rapid fire cannon. Hej, nå. og vi skal lige have en... Vi kan den lige væk. Hvad man ville lade være. Hvor er jeg han? Hvor er jeg? Hvad vil vi gøre det? Nice. Hvor... Hvad? Den er squishy. Fuck dig, vi. What? Jeg havde fået... Fuck, søs, Krille. Hallo, hvorfor stod den? Det bekæde bredskov. Han har næsten fuld liv. I hvert fald, ikke? Og så reviver han bare og sætter bare fuld speed på og går ned og laver pinser. Og bare sådan instant. Kan jeg godt skyde mod vores... Nej, det kunne deres. Jo, det kan du godt bare. Det kan du godt. Okay. Du kan godt dræbe hende med det. Det var nok det første okay ult. Yeah. Jeg vil ikke engang sige, det var Og du godt. overlever. Ikke. Begynd at charge den nu. Nej, jeg kan ikke nå! Jeg kan ikke nå! Hvor er du? Godt bevæge dig med den. Du skal bare dø. Mikkel, we can do this. Så dræb Tarm. Nej, fuck Tarm. Ja. Så er det... Så er det fandme tarm. Ja, okay, jeg giver op på Tarm. Okay. Nej, du ultimater ikke. Okay, godt. Pis, jeg ramte ikke. Jo, du ramte en min. Ej, jeg nåede ikke tilbage, dreng. Fuck det. Derfor du bare skulle have løbet ligesom mig. Jeg er jo ikke lige så